Hej og velkommen til Service Show. I det her afsnit, der skal vi tale om SWOT-modellen. Jeg hedder Mimo. Det her, det er min medvært Danny. Hej og velkommen til. SWOT, kort og godt. Det handler om noget internt og noget eksternt. Og i virkeligheden, så handler det om at finde ud af, hvad kan vi selv styre? Det er det interne. Hvad er det, der påvirker os, som nogle andre, de har sat rammerne op for? Det er det eksterne. Ja, og man kan sige, SWOT, bogstaverne kommer ud af det engelske strengths, weaknesses, opportunities and threats. Ja. Som jo er henholdsvis styrker og svagheder og muligheder og trusler. Styrker og svagheder, det er den interne del. Muligheder og trusler, det er den eksterne del. Ja, og så sidder I derude og tænker allerede nu. Hvad er så for eksempel S'et? Altså, hvad er de her styrker? En styrke, det er jo i virkeligheden nogle af de fordele, man har. Altså, det kan være noget af det, der gør, at man adskiller sig fra konkurrenten. Og det kan være noget af det, der gør, at kunderne de vil vælge dig som virksomhed eller dig som produkt. Så det kan være medarbejdere, der har stor know-how for eksempel. Hvis man besidder dem, jamen så har man en fordel og en styrke internt. Men det kan også være, eller hvis du er medarbejder, som yder en exceptionelt god service, du har en god intern undervisning af dine medarbejdere, ja. Sådan så de er gode til at levere det produkt eller den serviceydelse, som du er kendt for. Lige præcis. Så er der det her med svagheder. Og det kan jo så være det modsatte. Det kan jo for eksempel være noget med det her med, at man har nogle uhensigtsmæssige interne processer for eksempel. Ja, det kan være, at man ikke har særlig god likviditet, som betyder kontanter og penge. Lige præcis, og det kan man godt regne ud, og det kan godt give nogle problemer. Det kan også være det her med, at man for eksempel ikke er teknologisk fremme. Mm. Altså man benytter sig ikke af de teknologier, der eksisterer. Og hvis ens konkurrenter gør det, jamen, så sætter det jo ens virksomhed i et lidt dårligere lys. Så på den måde, så vil det gå hen og blive til en svaghed. Ja. Så har vi ligesom fået dækket det. Og det er meget hurtigt. Jeg har sagt, det er kort og godt SWOT. Ja, kort og godt SWOT. Nemlig. Så nu går vi over på det eksterne. Og der er det her, hvor man desværre nogle gange ser nogle studerende få klumret en lille smule i det. Og det er også lidt svært nogle gange at få fundet ud af. Men det eksterne her, det er noget, som man ikke selv styrer. Og overordnet set, så kan man sige, at det er ligesom markedet, der definerer noget. Og det kan jo for eksempel være politiske beslutninger, der går ind og definerer, hvordan markedet ser ud. Ja. Og det kan jo nogle gange lede til de her muligheder. Ja, for eksempel kan man se, at nu har, og det kan også være andre end politiske ting. Det kan for eksempel være, nu har vi lige i øjeblikket det her corona-situationen, og det kan godt være en trussel for nogen, men for andre er det en mulighed. Hvis du har en internetbutik, så er det jo en klar mulighed, at du arbejder inden for et område, hvor du kan handle på nettet og få det sendt hjem. Man kan også forestille sig den fuldstændig vanvittige situation, at der var nogle undervisere, der lavede læringsvideoer, som de lavede på YouTube, så alle folk de kunne se det, og at der måske var flere, der var orienteret mod det medie, fordi at det er et... Altså, det er det marked, der ligesom er nu. Det er der, man kan gå hen, og alle sidder derhjemme, så de har brug for noget. Så det er jo en mulighed, hvis man beskæftiger sig med den slags ting. Ja. Det kunne jo så være også. Altså. Og der kan vi så også se, der kommer det kommer helt an på, hvad det er for en virksomhed, man har. Ja. Hvad det er, der er muligheder og trusler i omverdenen. Det er det. Så sådan lidt opsummeret, så kan man sige, at det er de her tendenser, for eksempel i omverdenen. Det kan være noget omkring de her nye teknologier, der er. Altså, går man ind og omfavner dem, får man brugt dem til fulde i sin virksomhed, fordi det er det, der bliver efterspurgt på markedet. Så vi skal huske, det er det der med, hvad efterspørger markedet, eller hvad definerer markedet. Ja, og man kan sige, for eksempel så er det også, når man kigger på markedet, så er der, når man kigger i Danmark, Skandinavien, så er der en stor trussel, som mange hvis du har en nethandel, ja. Så er der en stor trussel, som alle kigger på i øjeblikket, og det er jo Amazon, som er en kæmpe stor spiller, der kan rykke ind på det danske marked. Der er ikke nogen, der ved, hvornår og om de egentlig gør det, sådan helt reelt. Men det er en trussel. Ja, det er det. Og det Mimo sagde, det er noget sludder. Og der er ikke noget, der hedder en stor spiller. Det er en aktør. Så er vi nået til det sidste, og det er trusler. Tak for det. Ja, selv tak. Truslerne, det er det her igen. Altså, kommer der for eksempel nogle reguleringer på noget, som kunne være politisk? Og det er ikke kun politisk, men det kan også være de øvrige markedstendenser, der ligesom er, eller konkurrenterne, der for eksempel hurtigere adapterer og vender sig til nogle nye teknologier og implementerer det i deres arbejde og i deres produkt. Jamen hvis ikke, at man selv ligesom på et tidspunkt er i stand til at matche det, jamen så bliver det jo noget, som man bliver truet af. Så gør konkurrenterne det bedre. Og igen, konkurrenterne, dem kan vi ikke styre. Ja, jeg antager det svært igen at have en boghandel for eksempel, uden også at have en anden form for webshop. Ja, det er det. Faktisk så er vi allerede ved at være rundt om det. SWOT, det er vigtigt. Der er fire ting, intern, ekstern. Og det rigtig vigtige også at sige ved det her, det er, at en SWOT, når man laver det i et projekt, så kommer det i slutningen af et projekt, fordi der er en anden del af det, som hedder TAVS, og det skal i virkeligheden lave en strategi for virksomheden. Ja. Og SWOT'en, den samler op på en hel masse andre modeller, så den kan ikke stå alene. Det kan ikke bare være noget, man sidder og finder på. Man skal analysere. Ja, du skal lave det, der hedder en intern analyse, og det, der hedder en ekstern analyse, og der er en masse modeller, som du bruger til at lave de analyser. Ja. Så kan du lave SWOT'en, og så kan du lave TAVS'en til sidst. Lige præcis. Like og subscribe.
stille spørgsmål, hvis I har nogen, både i kommentarfeltet. Skriv på spørgbare@serviceshow.dk. Vi vil nok vende tilbage. Yes, vi ses. Hej hej. Og sgu fart på, du. Det gik lige som skulle. Hvis du kan få nailet lige de få sætninger. Ja. Hvis du kunne få det til at sidde der, der må du, det må du kunne huske. Du må huske op til, at du præsenterer, hvad videoen handler om. Og så derfra, så skal jeg nok hjælpe dig. Men op til det moment. Der kan du se, hvordan det er at være mig. Ja, det er det. Det er virkelig, det er voldsomt ubehageligt.